Det er vi traditionsklub, og det skal vi være bevidste om. Vi har noget, som andre ikke har. Og lad os lige finde ud af, hvad det er. Velkommen her til Stemmerfordalens julekalender. Det er blevet mandag, og vi er klar til at åbne en ny låge nummer 9 her den 9. december. Vi har gang i kalenderlyset derovre, og vi skal jo hygge os, som vi plejer. Jeg taler lidt om nogle af de her gode sager, vi har stående i studiet. Vi skal have en bold prediction i dag, og så skal vi trække lod om en ny præmie blandt medlemmer af Klub SFO. Dagens artefakt, den hiver jeg fat i herovre. Det er et holdbillede, og det er ikke hvilket som helst holdbillede. Det er divisionsholdet 1986, altså OB's første hold, som spillede i første division. Og det interessante ved det holdbillede her, det er, hvis man kigger herover. Det er nemlig ikke Richard Møller Nielsen, der er træner. Det her, det er nemlig år 1 efter Richard Møller Nielsen. 1986, der tager Walter Richter over. Det var jo en værre ballade omkring Richard, at han stoppede i OB, fordi klubbens ledelse gerne ville prøve noget andet, og det var også nogle spillere, der var lidt utilfredse og så videre. De havde slidt på hinanden, lad os bare sige det sådan. Så kom Walter Richter til. Og det her, vi kan se, at Nykredit har altså åbenbart været en form for hovedsponsor i 86, fordi det er også et Nykredit-billede deroppe, og der står Nykredit på trøjerne, og en reklame dernede. Og så har vi altså alle spillernes autografer og trænere her. Det er helt suverænt, at der samlet det dengang. Og vi kan lige nævne nogle af spillerne. Det er Tommy Møller Nielsen, Leon Hansen, Johnny Hansen, det er Ulrik Moseby, det er Allan Hansen, Kim Siler, Torbjørn Sørensen, Johnny Kvasniak, Torben Frederiksen, Lennart Simonsen, Tom Steerbo, Lars Høgh selvfølgelig, Kjeld Bordinggaard. Der er mange store navne her. Der er også nogle andre OB-legender, som ikke lige er i truppen. Der er Per Bartram deroppe, der er holdleder. Per Bartram, som jo er en legendarisk spiller i klubbens historie, scoret mange mål for klubben gennem sin spillertid, men altså også overgik til en anden funktion i klubben efterfølgende. Men mange store navne i den her OB-trup i 1986. Et OB-hold, der ikke slutter så højt i tabellen. Det er sådan midt i tabellen, som på det tidspunkt jo ikke var sådan at foretrække. Men altså et rigtig fint klenodium at have stående, fordi det er altså med rigtige autografer for en masse OB-helte og legender. Der er også en oversigt over OB's hjemmekampe i hele 1986. Og det fede ved det er, at de allerede er fastlagt helt frem til 9. november og fra april. Der var ikke noget, man skulle vente på tv. Men det var altså hver søndag kl. 13.30 som udgangspunkt. OB Brøndshøj åbner det med. Og så hedder den ellers OB Næstved, Randers, Herfølge, B03, AGF, Esbjerg, Lyngby, Vejle, Kastrup, Ikast, KB og Brøndby slutter OB med at møde den 9. november 13.30 årets sidste hjemmekamp. Herligt minde fra 1986. Dengang var jeg kun 1 år, så det er ikke lige noget, jeg kan huske, men dejligt at have stående. Dagens bold prediction, den kommer fra Frederik Hestbjerg, og den leverede han, da Stemmerfordalens panelister var samlet til julefrokost i slutningen af november. Lad os høre, hvad Frederik han forudsiger for 2025. Godt, stort, fyns bøgetræ. Det taber ikke så meget som et eneste blad, fordi der er nogle svin, der gnubber sig op ad stammen. Frederik Hesberg her. Min bold prediction, det er en 2 i 1, tror jeg, når jeg fremlægger den. Min bold prediction, det er, at Luka Kjærgaard er topscorer i første division og året om, og han er også topscorer, i Superligaen, når 2025 er om. For hvilken klub? For OB. Kim, hvad skal vi sige til det her? Ja, det er optimalt. Jeg har hele tiden tro på, at muligheden var til stede, hvis de kunne spille disciplineret. Det, vi har været vinde til i dag, det er suverænt den største kamp i OB's historie. Det var bold prediction fra Frederik Hesbjerg, og det var optimalt, som Kim Brink siger. Man kan købe den her optimal t-shirt i SFO-shoppen. Det foregår inde på obstemmer.dk/shop. En god julegave til OB-fans derude. Nu skal vi have fundet en vinder. Dagens præmie i Klub SFO, det er den her. Miraklet i Madrid. Bogen om OB's sejr over Real Madrid, som jeg har skrevet. Den kan man også købe ind i shoppen, men den udlodder vi altså her til medlemmer af Klub SFO. Vi trækker lod, og der er altså 23 ark med navne. Nu skal vi først finde ud af, hvilket ark vi skal ind på. Jeg trykker på random number. Det er side 5. Og så skal vi finde ud af, hvilket af de 20 navne på det ark, vi skal have fat i. Det er nummer 14. Så altså ind på side 5.
Og vi har jo altså et GDPR-hensyn til, at derfor er jeg nødt til lige at ikke at vise det her til kameraet. Vi går ind på side 5 og finder nummer 14. Vi tager den nedefra. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14. Michael Bunde Bennedsen. Michael, du er ugens vinder. Dagens vinder af en præmie, og du får tilsendt Miraklet i Madrid. Så tillykke med det. Tak til alle medlemmer af Klub SFO. Du kan også melde dig ind. Det foregår på obstemmer.dk/støt. Stemmer får den tilbage med mere julekalender igen i morgen, tirsdag. Tak fordi I så med her. Ha' en god dag. Ha' en god december. Ha' en god jul. Det er vi traditionsklub, og det skal vi være bevidste om. Vi har noget, som andre ikke har. Og lad os lige finde ud af, hvad det er.